Left a midnight special. Shine a light on me. Come here, everybody. Cani, alla. Left a midnight special. Ma tenk dig på det der er fantastisk Paul Kille, som står der med og får drevet et bus af på ham. Han har flere for bus også, og sådan tænker så det skulle gå næste år. Så let the midnight special. Det er jättebra. Hörde ni?